Og velkommen til endnu en af romhatten.dk's romvideoer. I dag fra Martinique, vi rykkede skyggen, og her fra Hotel Saltan, jamen der vil vi gennemgå et par af de her flasker, man kan få her på øen. Vi er kommet til La Favorite, et ret lille destilleri, faktisk et af øens mindste destillerier. Lille bitte destilleri. Står for 2% af øens totale produktion, og er på størrelse med Nisson, så de leverer sådan cirka 350.000 liter om året, ja. Så det er meget, meget lille. Det er ikke så meget. Nej. La Favorite har jo forskellige flasker, ligesom mange andre, men vi stod på den her hvide flaske rom, ja, som vi synes er helt eminent god. Der er kommet to varianter af den her. Der er kommet den grønne flaske, som vi har her, og så er der kommet en rød flaske. Det, der er specielt ved de her to udtryk, det er, at de begge to er lavet på en, det man kalder single cane, altså et slags sukkerrør. 3 hektar marker, så det er jo ikke ret meget, har man taget. Her er det så 3 hektar lavet på det sukkerrør, der hedder Can Rosso, som står for langt det meste af det sukkerrør, der er her på øen, som cirka 80% er Can Rosso. Mm. Og den anden, den røde udgave her, er så lavet på det, der hedder Can Rouge, altså rødt sukkerrør, som er faktisk et sukkerrør, der er rimelig svært at passe. Det er meget fint følende. Ja. Ja. Det må ikke få for meget vand, det må ikke få for meget sol, det må ikke få for meget vind. Der er mange ting, det ikke må. Det hedder sig, at man sådan skal hver morgen gå op og synge for det sukkerrør, hvis man skal have det til at gro. Men ud af de to, der synes vi faktisk, at den her billige af dem, de koster næsten det samme, men den her er dog lidt billigere. Vi synes faktisk, den havde et eller andet at bide på, så derfor valgte vi at købe sådan en flaske. Ja, ja, og nu er vi jo på en romrejse herovre, og rejsen er ved at lagt mod enden nu, så vi har smagt på en del forskellige hvide rom. Det er nok i virkeligheden det, vi har smagt mest af, hvide rom. Der har også været rigtig meget mørk rom, men der er rigtig meget hvide rom. Det er det, man gør i herovre. Hvide rom er en kæmpe kultur her. Så man kan sige, at jeg tror rigtig mange af de gæster, vi har med herovre på vores rom- og rejstur, jamen de synes faktisk, at den her, den er en af de bedste hvide rom, vi har været igennem. Der var lige den her, og så er den rom fra det destilleri, der hedder A1710, rom, der hedder La Perla på 66%. Men den her, det er sådan en tæt anden plads på, hvad vi har smagt herovre, som virkelig overraskede os, og som virkelig satte et indtryk. Og så er det også fedt, at man nu kan få lov at smage rommens terroir, altså det her vinudtryk, hvor man virkelig kommer ned i ikke bare sukkerrørs typen, men også hvilken mark kommer den fra. Ja. Det her er fra 3 hektar mark, som er ret tæt på destilleriet, ligger sådan lige mellem destilleriet og en flod. Og det gør bare et eller andet, og det er fedt at have begge flasker op mod hinanden og kunne smage. Ja. Den eneste forskel, der er på det her, det er hvad for et sukkerrør, og hvilken mark det så kommer fra. Og som en af vores gæster her på turen sagde, det gør det jo ikke nemmere at være romnørd. Nej, det gør det ikke, for du får det der ekstra led på, det der led, som alle vinfolkene har, ikke, med hvilke marker, hvilke parcels og hvilke druer osv. Den har man jo ikke rigtig beskæftiget sig med inden for rommen. Der går det mere op i destilleringen og gæringen og ikke mindst fadlæringen. Men her får vi altså selve terroiret på, og det er meget fransk, kan man sige. Ja. Det bliver ikke nemmere at være romnørd, men det bliver det langt federe at være romnørd. For det her får vi virkelig næsten altså snuden i mulden, så at sige. Ja. Så jeg synes i hvert fald, det giver en ekstra dimension, ikke? Det gør det. En ekstra dimension. Ja. Men La Favorite er som sagt et af de mindste destillerier. Det er ikke sådan et særligt besøgsvenligt destilleri. Det er ikke sådan et destilleri, der er gjort særlig meget ud af at gøre destilleriet flot. Gør det præsentabelt for omverdenen, for de gæster, der måtte komme forbi. Til gengæld så er det helt vildt charmerende og autentisk. Det er beskidt, og det er lige ved at falde sammen om ørerne på dem, men det er sådan de fleste små destillerier er herovre. Da vi kom derned, der kom vi 10 minutter før det åbnede, og vi troede, vi var kørt forkert, for vi var kommet til en ruin, mere eller mindre. Altså sådan ser det ud udefra, og når man så lige kigger ind af, jeg skulle til at sige vinduerne, men der er jo ikke vinduer, men når man kigger ind af porten, uden dør i, så ser man et fantastisk destilleri. Ja. 2 kolonner, der bare ser for vildt ud. Ja. Og sukkermøllen og hele lille fermenteringsområde. Det er meget, meget romantisk. Men ja, de har to forskellige kolonner på destilleriet. Den ældste destilleringskolonne, de har, den er installeret i 1950'erne, hvor den yngste, den er lidt noget nyere, den blev installeret i 1990'erne.
Men de bruger altså de her to kolonner og laver forskellige udtryk på hver kolonne. Det er ikke sådan, at de, ligesom man kan sige, nogle andre gør, hvis de har flere kolonner, jamen, så lader de kolonnerne lave noget, og så pøser de det sammen til sidst for ligesom at ensarte udtrykket. Her der leger de altså med at sige, hvad kan det her apparat producere, og hvad kan det her apparat producere. Og så nogle gange flasker de, lad os sige, hvid rom, og hvid rom fra det her, og hvid rom fra det her. Hvad kan man så bedst lide? Og her har de jo så de her sukker, og så kan man sammenligne der. Så egentlig nogle ret nørdede ting, de laver. Ja, det er meget super, uddannende aftapninger, de laver. Nå, vi skal dufte og smage. Vi bliver nødt til at smage og dufte på det. Altså i duften, der minder det jo om meget andet hvid agricolrum, vi har både smagt og duftet til. Men jeg synes alligevel, der er en form for sådan fylde og en nærmest sådan sødmefuldhed. Ja, blødhed. Den er meget, meget nærmest sådan lidt vanilje i sød i duften. Ja. Og så kommer der sådan syrligt græs på næsen. Lige nede bagunder. Og det skal man jo ikke glemme, at sukkerrør faktisk er en græsart. Så det der med at få noter af sådan nyslået græs, det er altså ikke helt unormalt. Det er bare typisk kun i helt friske destillater, man oplever det her. Ja. Det tager lidt af. Ja, jo mere man fadlærer det, jo mindre kommer rommens udtryk, rommens karakter kommer i baggrunden, og jo mere tager fadet over undervejs. Nå, skål. Ja, skål. Jamen, det er ufatteligt blødt. Det er blødt. Og masser af flavor. Altså. Og fedmefyldt i munden, ikke? Jo, det er det. Det er virkelig meget fyldt i det her. Ja. Det er sgu noget af det bedste rum, jeg længere smagte her. Inden for den hvide kategori. Det er virkelig godt. Det smager altså dejligt. Altså, det er både nørdet, og så smager det dejligt samtidig. Ja. Det er jo fedt. Ja. Når man flasket ved 52%. Altså, den alkohol her, du fornemmer den jo ikke. Overhovedet. Den er så latterligt godt integreret. Det sidder lige som det skal. Det er helt vildt. Ja. Men de har også brugt, så hvor lang tid var det, hun sagde, de har brugt på at tilsætte vand. Altså simpelthen tilsætte vand, indtil vi når ned på 52%. Jamen var det en 3-4 måneder? Ja, det var helt vildt lang tid. Og det er ligesom det konceptet med, jo længere tid du bruger på nedvanding, jo mere velintegreret kommer alkoholen til at opleves. Ja, det er sådan, når man tilsætter vand til en høj alkohol, så opstår der varme, og den her varme, den går ind og... Jeg kan ikke sige, at den ødelægger smagene, men altså flere af de volatiles, altså det, der smager og dufter noget, det fordamper jo så, hvis der er høj temperatur. Ja. Så jo langsommere man tilsætter det her vand og styrer temperaturen, at den ikke ligesom skyrocker, så får man altså mere smag beholdt i selve rommen. Og det er derfor, at, jamen, at høj kvalitets hvid spiritus, jamen det kan faktisk noget frem for det ved siden af, der ikke er høj kvalitet. Fordi man tager sin tid om at... Fordi man kan jo egentlig sige, at destillationsprocessen er langt hen ad vejen den samme. Så her, hvor det her hvide rum skiller sig fra andet hvide rum, det er, at man tager sig tid til at vende det ned. Mm. Nå. Det gør noget helt klart godt ved produktet. Og lad mig lige prøve hurtigt en gang. Altså, den her rum her, den kostede 16 euro på destilleriet. Altså fuldstændig åndssvagt lidt for så høj kvalitet. Og flasken, når man ser på den, altså hånddyppet i voks, ikke? Flot designet label, en unik flaske med masser af sådan konturer i, høj bund, altså det oser premium white rum, og så koster høj bund, det så er masser. Høj bund, så er jeg solgt, men det oser bare af altså fantastisk udstyr, det oser premium rum, ikke? Og så koster det kun 16 euro over. Derhjemme, der koster sådan en flaske her 500, og den kan så ikke fås herhjemme endnu. Den røde udgave kan findes til omkring 500 kroner. Ja. Og den røde udgave koster altså kun 1 euro mere herover, så prisniveau, så det er deromkring. Prismæssigt, så ligger de nok ens. Ja. Nå, vi skal kaste nogle point efter det her. Ja, det skal vi. Jeg er omkring 80 point. Ja. Ja, ja. Ja, men jeg sidder på det sådan 78, 79. 79. Deromkring. Ja. Altså, jeg synes virkelig, virkelig, det er balanceret og afstemt, og så har det en bredere palette af smagselementer. Det har det altså. Jeg synes, vi skal lægge den på 79, og så sige, det var det. Fantastisk rum. Det her glæder jeg til, at det kommer på en butik nær dig, eller på en messe nær dig, fordi det her... Det er værd at holde øje med. Det er værd at holde øje med. Det er simpelthen lækkert. God dag derude. Ja. Vi slutter af her fra Martinik i denne omgang. Følg med på bloggen. Hej.